for at vise, at det sker. Eller prøv at lyse derovre fra, hvor du står, Marie. Der kan man rigtig godt se det. Men vil de bare overvåge den i, jeg ved ikke, hvor mange døgn for at se den springe. Ej, det ryger også opad. Det var sådan et, som godt kunne tale, tænker jeg. Hvis der var nogen, der skulle. Hvis der var nogen, der ville lytte til det. Jeg tror ikke, der var nogen, Der var nogen, der havde tid til at lytte til det. Den der over. Og så må det svares Bedstemortræet, eller hvad det hedder. Så skal jeg nok være det, du. Jeg vil lige sige en ting. Inden at vi begynder, nogle af os, at stå og ryge igen, så skal vi lige prøve at fornemme den duft, der er her, som er af lindetræernes blomster, som man kan dufte. Der står en lind. Kan man se det? Og som indimellem man kan dufte meget kraftigt her. Er det et blad, man kan få? Ja, rigtig godt. Så vi kan tage det med hjem? Mangler I? Ej, hvor er det virkelig. Jeg er ikke lidt. Jamen, det kan vi få her. Fedt. Jump. Det er de fede... Kan I se det? Det ser fedt ud. Det ser virkelig Synes jeg ikke, det er utroligt? Jo. Det er da virkelig... Det skulle da lige til det. Nå, ja. Altså, Rikke, hvis man kunne få en film af det der, det ville da være lige... Altså, Jeg er i gang med at lave en film. Ja. Det er sådan en dråbe deroppe. Du må altså dele den med os andre. Du skal jo tage lyden fra, så det kan høres. Ja, tag lyden fra. Og vi har ikke smagt den først. Det var ikke